Så bliver det Black Friday, og så skal vi vel have rabat på kurserne på Succes Veterinær Praksis. Det har jeg en lille krølle på, og det handler om, at du kan gøre noget godt for dig selv, og samtidig gøre noget godt for andre. Så hæng lige på. For det korte svar er nej. Og det lange svar er også nej. For jeg har det nemlig lidt stramt med sådan en forbrugerfest, hvor vi bare skal købe flere og flere ting. Og derfor har jeg fundet på noget andet her, den her Black Friday. Se, jeg har tre tanker med det her med at give rabat på noget. En ting er, at det giver måske mening, hvis det er en telefon eller en computer eller sådan noget, som taber sin værdi, og så skal man have tømt lageret for at få plads til den nye model. Så giver det måske mening at give rabat. Men kurserne på Succes Veterinær Praksis, de bliver jo mere værd over tid, efterhånden som der kommer flere indlæg i studiegrupperne, og der kommer flere kurser til, og nu er vi også begyndt at tilføje protokoller. Den anden ting er, at det virker ikke rigtig fair over for dem, der er med og betaler fuld pris, at så pludselig ud af det blå, sådan uden egentlig anden grund end nu er det en bestemt dato, så koster det pludselig mindre at være med, og hvad så med dem, der er der i forvejen. Og den tredje grund er, at det her det er super billigt i forvejen, hvis du tænker over det. Fordi der er lige nu 6 kurser, plus protokoller, plus en studiegruppe på hjemmesiden. Det koster 236 kr. Om måneden, plus moms. Det er lige omkring lige under 3.000 kr. For et helt år, plus moms. Hvis du prøver at se på, hvad du får for 3.000 kroner sådan i vores kursustilbud ellers, så er der ikke meget, der kan sammenligne sig med at give dig adgang til 6 kurser, som du kan se så mange gange, du har lyst til for netop den pris. Så det er enormt billigt allerede i forvejen. Jeg har derfor besluttet, at alle nye salg af abonnementer på hjemmesiden i dag går fuldstændig 100% ubeskåret til velgørende formål. Jeg gør det igennem den organisation, der hedder Kiva. Det er egentlig sådan en crowdfunding, en mikrolån side, hvor man kan give lån til iværksættere rundt om i verden, primært i konfliktområder eller områder, hvor at med meget fattigdom. Hvis man kigger på hjemmesiden her, så er der rigtig mange kvinder med, og jeg ved, at rigtig mange af jer, der er med her på bloggen og med i podcasten, I er også selvstændige iværksættere. Og da jeg også selv er det, så synes jeg, at det her det giver rigtig god mening. Og så skal vi måske også, ja, det er en privat ting, ikke også, men måske skal vi have lidt flere kvinder ved roret, hvis vi skal have mere fred i verden. Og her der kan man så låne til forskellige projekter. Der er en, der gerne vil købe en ko, så hun kan sælge noget mere mælk på markedet. Der er også en, der laver mælk til hele landsbyen. Der er nogen, der underviser, og så kan man også finde, og det betyder måske noget for mig, ikke også, at der er nogen her, som er enlige forældre. Og så er der sådan flere forskellige, man kan låne penge til. Man får ikke, vi får ikke renter af de her penge. Der bliver taget renter ud i den i sidste ende, men det er justeret, så det er fair alt sammen. Og man får et sted mellem 50% og 80% tilbage af min erfaring fra tidligere, hvor jeg har brugt sådan noget her. Og det vil sige, at de penge, de kan gives videre til nogen senere hen, og på den måde give mere godt fremover. Du skal selvfølgelig være opmærksom på, at kurserne på Succes Veterinær Praksis er et medlemskab, som taxerer penge hver måned. Hvis ikke du vil være med, så skal du selvfølgelig bare melde dig fra. Der er ikke nogen bindingsperiode. Det er fra den ene dag til den anden, og det er med et enkelt klik på hjemmesiden. Hvis du vil give de her penge videre til andre iværksættere ude i verden, så tilmeld dig i dag. Og så brug december måned på at gøre dig selv fagligt bedre. Så har du hjulpet nogen ud i verden, og du har hjulpet dig selv med at blive bedre i dit faglige liv. Så har du kigget på, om du skulle være med i kurserne på Succes Veterinær Praksis, så er nu et rigtig godt tidspunkt at kigge indenfor. Du gør noget godt for dig selv, og du kommer til at gøre noget godt ude i verden. Vi ses indenfor i kurserne. Og hvis du er medlem allerede, så kunne du jo måske, hvis du har lyst, dele den her video og skrive til dine venner, at her i hvert fald en anden måde at lave Black Friday på, end alt det andet støj, der kommer ud i dag. Så bliver det Black Friday, og så skal vi vel have Så bliver det Black Friday, og så skal vi vel have
rabat på